Vi skal kigge på køkkenudstyr, fordi hvis ikke du har køkkenudstyret i orden, så bliver det rigtig hårdt at lave god mad. Det bliver ikke sådan nemt og glidende og en leg. Og sådan skal det jo være, når du skal tilberede fantastiske råvarer og fortrylle folk med dem. Nærmest lave alkymi, så du simpelthen tager noget og laver det om til den mest fantastiske mad. Så bliver du nødt til at styre på dit udstyr, så at sige. Så en af de ting, der selvfølgelig er vigtige for at kunne arbejde, det er køkkenknive. Jeg kan ikke sige nok gange, at det er vigtigt at have gode køkkenknive. De skal simpelthen være skarpe nok. Hvis ikke kniven er skarp nok, så er det virkelig a pain in the ass at arbejde med den. Men kniven skal være så skarp, at den skærer helt fint, og den kan snitte alt. Og faktisk er det også, som du tænker, skarp kniv skærer mig ikke i fingrene. Nej. Det du kommer til at ske, det er, at en skarp kniv, den går lige igennem maden, hvorimod en sløv kniv er den, der smutter, som du kommer til at hakke dig rigtig dybt ned i fingrene med, hvis det går galt. Og så giver skarpe knive også pænere ar end sløve knive, fordi sådan nogle fine ar, dem kan man ikke se med tid. Hvad er det så en køkkenkniv skal kunne? Hvor skarp skal den være? Vi kan jo lige teste. Lige et øjeblik, jeg skal lige have en citron. En køkkenkniv, den skal gerne være så skarp, at du kan tage en citron, holde den mellem 2 fingre, og gøre sådan der, skære helt rent igennem, et helt rent snit. Så er den skarp nok til, så er den sjov at lege med. Så det er vigtigt. Der er også noget andet, der er vigtigt med en køkkenkniv. Og det er, at der er plads nok til dine fingre, så bladet, det skal være bredt nok, eller dybt nok, hvad vi skal kalde det for, til at dine fingre, de ikke rammer ned i bordet. Fordi når du skal snitte og hakke, så er det jo enormt irriterende, hvis du hele tiden banker knoerne og hånden ned i bordet. Hvorimod hvis du står sådan her, så kan du arbejde. Vi kommer til at se på selve snitteteknikkerne senere, men bare det med husk, kniven den skal altså være sådan, at du kan komme til. Og jeg vil også anbefale dig at købe en kniv, der er lige præcis en tand længere, end det du tror, du skal have. Fordi når du skærer med kniven, så tænk på, at jo længere væk du kommer fra spidsen, jo mindre styrke eller jo mindre kraft skal der lægges i. Så det kræver meget mindre energi at hakke noget herude, end det gør herinde. Så hvis du har en kniv, der kun er så kort her, og du skal hakke noget, der er stort og groft og lidt hårdt, så skal du bruge mange flere kræfter. Så sørg også for, at kniven er lidt længere, end du umiddelbart tænker, den skal være. Og det er ikke noget med blær og ego, det er simpelthen bare et spørgsmål om, at det bliver 1000 gange nemmere at arbejde. Og egentlig behøver du kun 2 køkkenknive. Du behøver en stor kniv til at arbejde med, og en lidt mindre kniv som sådan en urtekniv til at lave alt finhakkeriet, til at skrælle citroner osv. Så er du godt kørende. Og så sørg også for at have et strygestål til din kniv, sådan at du nemt kan stryge den. Og læg mærke til, når man bruger et strygestål, faktisk skal du gøre det meget blidt. Der er mange, der tror, at de skal bruge enormt mange kræfter, når de arbejder med en kniv og strygestål, men det skal faktisk bare gøres helt blidt. Så lukker du overfladen på kniven. Og hvad for noget materiale skal kniven så være i? Du kan få knive rustfrit stål. Det du skal vide med rustfrit stål, det er jo finere stålet bliver, jo skarpere du kan slibe kniven, jo mere følsom er den også. Så de knive, der er de allerdyreste og det allerfineste rustfrie stål, de kan blive meget, meget skarpe, men det er også dem, der hurtigst bliver sløve, især hvis du ikke passer på kniven. Så med mindre du arbejder professionelt og simpelthen vil sende din knive til professionel slibning hver 3. måde, så sørg for at få en mellemting. Ikke det aller hårdeste stål, der er svært at slibe op, men heller ikke det allerblødeste og fineste, for så skal du hele tiden sende dem ind til et genopslibning. Men gå efter en mellemting, og det kan folk, altså ekspedienterne i en god forretning med køkkenudstyr, kan sagtens guide dig i, hvad det skal være for en knive. Og så husk for Guds skyld, kom aldrig en køkkenkniv i opvaskemaskinen. Fordi det øjeblik, du gør en kniv ryger i opvaskemaskinen, så ryger æggen, så bliver den sløv, uanset hvor fantastisk den er. Der er faktisk også en anden mulighed med køkkenknive i forhold til materiale, der er enormt effektiv, dog ikke så køn. Det er en jernkniv. Som man kan se, den her kniv, den er jern. Den er over 10 år gammel. Den er lidt irret, og den er også godt nok lidt hakket her i kanten, men den er virkelig skarp. Den her kniv er faktisk lige så skarp som min meget dyre kokkekniv fra Japan, der er lavet af en familie, der tidligere lavede samurajsværd, selvom den ikke koster lige så meget, og jeg har aldrig slibet den. Dem får jeg som sagt slibet op hver 3. måned, og giver dem også med strygestålet. Så jernknive er ekstremt skarpe, men de er også svært at få fat i. Og så bliver de altså lidt grimme. Men hvis jeg skulle bruge en kniv i mit køkken til en feltamputering, så vil jeg faktisk bruge den her, for det er den allerskarpeste. Der er også andet udstyr, der skal, hvor
Æggen skal være i orden, og det skal være skarpt. Så du skal have et rivejern i dit køkken, så du kan rive skrællen af citroner og andre citrusfrugter. Eller du kan rive ingefær. Det eneste rivejern, jeg gider at bruge, det er den her type fra firmaet Microplane. Og det er ikke fordi, jeg ejer aktier i firmaet, det vil jeg ønske, jeg gjorde. Men de laver sådan et rivejern, der er rigtig skarpt. Problemet med mange rivejern er, at de er ikke skarpe. Så hvis man kiggede på tænderne eller takkerne i et mikroskop, så på mange standard rivejern, så er de ikke skarpe som en knivsæg, men faktisk sløve. Og derfor flænser de maden i stedet for, at du river den. Og så er det, at du får misæren, når du vil rive gulerødder, og i stedet for, at du får nogle lækre gulerødsstrimler, så er det bare al saften og kraften, der løber ud. Så du har noget tørt gulerødsfiberhalløj, og så saften, der er løbet væk. En god test, hvis du kan se, om dit rivejern det er up to scratch, det er, om det kan tage ingefær. Rå ingefær. Så her har vi et Microplane rivejern. Og læg mærke til, hvordan ingefæren kommer ud på den anden side. Den kommer ud som mos. Så skarpt skal dit rivejern være. Det normale rivejern vil slet ikke kunne lave den her mos selv på de fine tænder. Der vil komme sådan nogle lange tråde ud, og så vil alt saften løbe bort. Og det kan vi ikke bruge til noget. Så et rivejern er altså også essentielt af god kvalitet. Microplane er et rigtig godt mærke. Der er sikkert også andre. Men sørg for at få nogle af dem, der er skarpe. Og igen, lad være med at putte dem i opvaskemaskinen, fordi så vil du faktisk sløve alle tænderne på rivejernet. Sørg for at tage det i hånden. Det tager ikke særlig lang tid. Hvad er ellers vigtigt, når vi sådan er i køkkenet med håndgrej og skæregrej? En tyndskræller er fantastisk. Altså en grøntsagsskræller, hvor bladet sidder på tværs. De er nemlig meget nemmere at håndtere. Det giver en helt anden bevægelse, når du skal skrælle en gulerod eller en kartoffel den her vej, end hvis du skulle gøre sådan her. Du kan jo lige prøve at tjekke. Så det er en dejlig økologisk gulerod. Vi bruger i vores målebæger her. Prøv at se, hvor nemt det er at skrælle den eller strimle den, og hvor fine og lange strimlerne bliver. That's the bomb. Så sørg for at få en tyndskræller, som den hedder. Og det andet, der er ret fedt at have, det er sådan et juliennejern, altså en tyndskræller, hvor der sidder små tænder på tværs. Så kan man virkelig lave noget. Se her. De her gulerodsstrimler. Kan vide, hvem der vinder den her konkurrence, et rivejern eller tyndskrælleren. Jeg tror, jeg vil holde mig til min tyndskræller med tænder til mit juliennejern. Så det er også vigtigt. Og sørg for at få dem i god kvalitet, så de er skarpe. Ellers er det jo helt umuligt at arbejde med. Hvad er ellers vigtigt i køkkenet? Altså noget grundgrej. Sådan en tang til at tage ting med er ret fed. Men det jeg ser i rigtig mange tilfælde er, at de tange eller tænger, der er lavet, de er for lange. Og så er de ikke nemme at arbejde med. Prøv at se, den her den er dejlig, for den er så kort, at jeg kan tage fat i tingene. Den er nem at håndtere tingene med. Og den vil kunne stå ned i en salatskål, uden at falde ned. Men jeg ser rigtig mange, der har en tang, der er så stor her. Og nu bliver den lige pludselig så stor, at den er ikke helt nem at arbejde med. Jeg har ret store hænder, jeg skal stadigvæk åbne hånden og bruge ekstra kræfter. Og den er for stor og kluntet til, at du vil kunne stille den i en salatskål. Så derfor så sørg for at have en lille tang. Du kan også have nogle store, fordi gode, du skal bruge at vende noget på en grill for eksempel, hvor du skal have fingrene langt væk fra grillen. Men alt sådan noget arbejde med at blande salater, blande grøntsager, tage ting op af et fad, så sørg for at få en lille tang, der er kortere. Den har du meget bedre styr på. Sørg også for at have et godt målebær i dit køkken. Og sørg for at få det stort nok, for det er altid federe at have for stort et målebær end for lille. Så hvis det valget står mellem sådan et her og decilitermål, så nup sådan et her, hvor du faktisk også, der er mål på indersiden, så du kan måle deciliter. Ikke? Det er også ret vigtigt at have i køkkenet, og sørge for, at kvaliteten er i orden. Og en anden fantastisk ting at have, det er en bagesten. Så når du skal bage, så har du altså en sten, som du lægger ind i ovnen og forvarmer, og så smider du brødet eller pizzaen direkte ned på. Det, der er fantastisk ved en bagesten, er, at den holder på masser af varme, der bliver frigivet ind i brødet, eller pizzaen, eller bollerne, hvad det nu er, man skal bage. Du får en helt anden krumme, du får en helt anden smag og konsistens. Så en bagesten, og selvfølgelig noget at tage brødet eller pizzaen af bagestenen. Helst et træ.
Det er meget nemmere med at gøre, men den skal du heller ikke komme i opvaskemaskinen, så dør den. Og bagestenen, ja, det nemmeste er faktisk at have den stående i bunden af ovnen, for den bliver ved med at være varm i lang tid, så jeg ser mange, der lægger bagestenen ind, varmer den op, og så når de har bagt, så venter de 1,5-2 timer, før de kan få den ud. Så min bagesten ligger altid i bunden af ovnen, og så kan jeg bare tænde for ovnen, og når jeg er færdig, så slukker jeg for ovnen, og så køler bagestenen jo ned. Og det vil sige, at jeg har 2 bagesten, for der er faktisk en i min ovn lige nu, men jeg har en ekstra bagesten til, hvis jeg skal ud og lave madlavningskurser, eller hvis nu jeg vil bage 2 ting i ovnen, så jeg laver en bagesten i bunden og en på en rist i midten. Men det er sådan noget af det køkkengrej af skære og tag ting, som jeg har i mit køkken, jeg bare synes er uundværligt. Det bliver simpelthen nødt til at have. Du kommer ikke udenom det. Det er fantastisk. Og det gør dit liv så meget nemmere. Og det kan godt betale sig at investere lidt ekstra penge her i dit køkkenudstyr, fordi det gør det meget nemmere at arbejde. Dårligt køkkenudstyr, det forhindrer dig i at lave god mad. Det bliver lige pludselig et forhindringsløb og en kamp i stedet for let, legende og elegant. Altså, du prøver heller ikke at løbe maraton i træsko, vel? Så husk ordentligt køkkenudstyr. Det holder også i længere tid. Bon appetit og velbekomme på forhånd.